Hej. Vi fortsætter lidt med parablerne og andengradsligninger, og vi bruger igen den her formel for andengradsligninger. Så nu vil vi gerne tale lidt om toppunktet. Vi vil gerne finde formlen for toppunktet, og hvad er et toppunkt? Så et toppunkt, det er naturligvis toppen eller toppen af parabel. Og det vil vi gerne finde en ligning på, hvordan man finder ud af det. Så vi har 3 mål. Eller 2 faktisk. K, vi vil gerne finde K, betydning flytning i y-aksen. Hvad er formlen for den? H, toppunktet. Og ved hjælp af dem kan vi finde ud af, hvad toppunktets ligning er. Så starter vi med nogle formler, som y er lig med ax i n plus k. Den ændrer vi i stedet for til a parentes minus h i n plus k. Sådan der. Hvad skal vi så gøre? Se, vi vil gerne have første kvadratsætning for at få fjernet det her. Så y er lig med a x i n plus første det andet og dobbelt produkt. Sådan der. Plus k. Så fjerner vi parentesen. Så parentesen bliver helt fjernet. Så ax i n plus h i n a h i n minus 2ax h plus k. Så den her ligning minder en lille smule om noget, som for eksempel. Hvorfor? Se, den her er fuldstændig det samme som det her. Betydningen for C og K er teknisk set den samme. Men hvad er det her så? Det må være B. Det må så være B. Så det betyder, at bx inkluderet x er lig med minus 2a xh. Som så blandt andet betyder, at når vi fjerner x fra begge sider, så er b lig med minus 2a h. Så ændrer vi den en lille smule, til vi får h. Og det bliver lig med h er lig med b divideret med minus 2a. Sådan der. Så ved vi, at h, det er lig med b minus 2a. b divideret med minus 2a. Sådan der. Det var den første del. Så renser vi lige tavlen. Og finder så ud af derefter, hvad k så er. Med hjælp af h er lig med det her, kan vi så også finde ud af nogle lidt andre ting. Som for eksempel, vi ved naturligvis, at y er lig med ax i n plus den ændrede form af bx, som er ændret, som er minus 2 ahx plus den ændrede form for c, som er k,
Sådan der. Ups, AH i n plus k. Fordi vi glemte naturligvis AH tidligere her. Jeg havde fuldstændig ignoreret det. Men det hører sammen med k. Sådan der. Så nu betyder det blandt andet at C. Så vi skriver lige at C er lige med AH i n plus k ned. Her. Og laver lidt med den. H. Det vil vi ligesom gerne få fjernet her. For at få nogle flere ting. Så det gør vi bare. Så ser jeg lige med A. Den anderledes del af H. Som er B. I minus 2A. Den der. Lukket. Plus K. Se, det her, det er så i anden. For H var i anden. Så nu fjerner vi det her. Så det bliver lige med A. B i anden divideret med 4 A. Sådan der. Plus K. Naturligvis. Så det betyder sådan der. Vi har så også fået fjernet det i løbet her. Så det betyder at C er lig med B i anden og 4 A plus K, som betyder at K er lig med C minus B i anden divideret med 4A. B i anden divideret med 4A. Det minder en lille smule om diskriminanten, som er sådan her. Så vi skal få det her lavet om til en diskriminant. Det er det, som gøres ved K er lig med AC divideret med 4A minus B i anden divideret med 4A divideret, som så har en 1 i stedet for, og den minuses. Så det bliver 4AC minus B i anden. Det bliver der, når de her tal er omvendt i stedet for, bliver det til et minus D. Så minus D og den delte 4A er lig med K. Så nu har vi udfyldt K, som så er lig med minus D divideret med 4A. Sådan der. Så toppunktet, som er HK, betyder så minus B 2A, komma det andet koordinat, som er minus D 4A. Lukket parentes.